En nede i hjørnet, Jill. Så, kom. Shit, man. Kom kort nok. Jeg trækker mod bag indenfor. Jeg prøver bare at skubbe kort med... Ja. Han er AB på B. Ja. Der er ingen inde i det der mærkelige stigerum inde i bøsen. Kan du komme frem på, komme frem på bøsen? Væk. Sygt, mate. Frem nu og spot, så løber vi. Hvor vil du have, jeg skal spot? Jeg kan ikke... Jeg kan ikke... Jeg har bare... Stået dybt før. Sygt det der, løb nu. Sidst du kan. Hvis du får en til, så er der Echo Ace med AB. Det ligger våben over det hele. Lad være med at lave dumme moves nu, Mads. Prøv at være, jeg holder lige. Jeg kan våben frem til. Åh, Ace, jeg er for syg, jeg er verdens bedste, hvad kan jeg ikke? Bare der. Hold nu, Mads, lad os lige rulle rundt nu.